Der var engang to mennesker, en pige, en student, som sad på hver sit værelse med hver sit instrument. Sammen spillede livets højde, men her var intet budt. Han sad ensom med sin fløjte, hun ensom med sin lut. Så var det så en aften, de fulgtes fra koncert og snakkede lut og fløjte, hvor hver jo var ekspert. Tænk ud af munden røg det på det begge to til slut. Har de lyst så på min fløjte? Ja tak, så på min lut. Altså gik de med hinanden op til den enes kvist og byttede instrumenter, og straks fik spillet gnist. Glade toner hørtes fløjte, akkord og sprang badut. Da hun spillede på hans fløjte, og han på hendes lut. Til flere der gaber hver nat som tiden gik. Men pisse sure naboer fik nok af den musik. De sagde fyr, fyr, føj, det skulle faktisk være forbudt. At hun spiller på hans fløjte, og han på hendes slut. Men hvad betød butikken for en ægte spillemand, når blot han har musikken og kysser kildevand? Selv en hård og tør beskøjte kan smage kommet fut. Bare hun spiller på hans fløjte, og han på hendes slut. Bare hun spiller på hans fløjte, og han på hendes slut. Når hun spiller på hans fløjte, og han på hendes slut.